Det halvt halvt halvt. Jeg skal hente halvt. Jeg finder, jeg har sådan også hørt det her bokse, så jeg kører. Hvor skal jeg over her? Ja, hvor skal jeg over? Du ser det ikke gang, jeg er med på tøv. Måste vi visa dig? Så gick det. Benjamin. Och så väljer du. Såna. Det är såna. Benjamin. Var du här? Så trycker du på den. Och så kan du välja. Så här är det. Och så. Den filmen.